Så skal vi have gang i Lyngeliga 2024. I år har vi tænkt os at lave det som en rangliste turnering, og den kører sådan set hele sommeren. Der er et klubmesterskab på et tidspunkt, som vi plejer at kende det, men i løbet af sæsonen så kører den her rangliste, som forhåbentlig gør, at vi får en masse kampe, som også bliver ret jævnbyrdige. Og tanken er, at alle kan være med. Altså børn, damer, mix, herrehold. Vi spiller alle mod hinanden. Og tanken er, at man melder sig til, som I kan læse i beskeden her. I dokumentet der er nogle informationer om, hvordan det fungerer. Altså man skriver en mail til mig med teamnavn og player og så videre, kontaktinformation. Tanken er, at vi kontakter dem, vi gerne vil spille med i Messenger-gruppen herinde, der hedder Lyngeliga 2024. Så den skal man lige adde sig til, hvis man vil være med i turneringen her. Man kan også sætte nogle ekstra kontaktinformationer på, når man nu skriver en mail til mig, at man gerne vil være med alle oplysningerne, hvis man nu gerne vil have en sms, eller hvordan man vil kontaktes af de hold, der udfordrer en. Men tanken er som sagt, at man kan udfordre dem, der er rundt omkring, så man kan tage 3 op og 3 ned. Så der er 6 hold, man altid kan udfordre, og når man nu møder af dem første gang ved at trykke på linket i beskeden, så ser den sådan her ud. Og så skal man jo så kunne huske sit hold, så hvis jeg nu hed Top Gun for eksempel, så logger jeg ind med dem, og de bliver lyseblå, altså det hold, der er logget ind. Så Top Gun, de kan altså udfordre 3 op og 3 ned. Det giver nok mest mening at udfordre opad, fordi så er der jo flere placeringer at hente. Lad os sige, at de gerne vil spille en kamp mod Tons og aftale det inde i Messenger-gruppen der. Så siger vi, at Top Gun de vinder, og så skulle der gerne ske det, at de bytter plads simpelthen. Men lad os nu sige, at i stedet for, at det er Top Gun, der vinder, så vinder Tons. Og Tons, de skal også have noget ud af det, selvom når de vinder, så de får 1 placering op. Så Tons, de skulle gerne rykke 1 op, og Top Gun, de bliver, hvor de er. Så lad os prøve at sende det her resultat ind, så skulle det gerne ske det, at Tons rykker op på 5. pladsen. Og det gjorde de også. Man kan sige, at det gik ud over nummer 6 her. De røg 1 ned. Phineas and Ferb. Så hvis man nu ikke spiller i lang tid, altså ikke spiller nogen kamp, så vil man stille og roligt rasle ned igennem ranglisten. Og det er egentlig også tanken, at man skal være aktiv og spille en kamp hver anden uge cirka, for at holde sig inde i det her. Så det er sådan set en fordel at spille mange kampe, kan man godt sige. Men ellers så håber jeg, at det giver mening det hele. Hvis der er noget, der går helt galt, så kan man jo skrive til mig, og ellers så laver vi en backup af det her hver dag. Og det betyder, at vi kan genskabe det, hvis det nu skulle gå helt galt. Fordi det er jo sådan, at der ikke er nogen password på, så i princippet kan alle gå ind og ødelægge det her. Så vi holder lige linket lidt skjult for alle andre. Men vi håber på en masse fede kampe. God sæson.